Få dine blomster og planter til at se enestående godt ud i år med den nye Snips blomstersaks fra Vidkom. Denne letanvendelige og barberbladskarpe minisaks er ideel til at fjerne døde blomsterhoveder og visne blade i en håndevending. Se selv. Med Snipsaksen er det både hurtigt og nemt at nippe visne blomster væk med dygtighed og superpræcision. De fleste blomster mister deres attraktion, når de visner, og det kan godt ødelægge det samlede udseende af havebede og blomsterarrangementer, hvorfor døde blomster helst skal fjernes. Regelmæssig fjernelse af døde blomster og blade vil samtidig give planterne energi til en stærkere vækst og til at producere flere blomster. Og ved at fjerne noget af den tidlige vertikale vækst på planter, som eksempelvis fuchsier, tilskyndes samtidig en kraftigere vækst og flere blomster. Bare hold snipsaksen mellem tommel og pegefingeren og tryk den sammen for at klippe. Og når du høster urter i køkkenhaven, er snipsaksen ligeledes det ideelle redskab til opgaven. Snips blomstersaksen er den nemmeste og billigste måde til at genopleve dine blomsterbede, hængende kurve og til at holde dine stueplanter blomstrende og i god form. Planter og blomster kan jo godt være en lidt dyr investering, så hvorfor ikke passe lidt bedre på dem og få det bedste frem i dem? Prøv den nye Snips blomstersaks allerede i dag. Den bliver du glad for.